Yeah. Til den tur? Ikke synderligt. Jeg har haft rigtig travlt op til det, så jeg havde en masse ting, jeg skulle ud af verden, inden jeg kunne komme på det her. Så det er lidt ubelejligt, at man skal på skiferie, sådan at man... det sætter jo ligesom bare resten under pres, ikke? Livet under pres, så... Vejret er godt, men sneen er elendig. Sneen er... Det er sådan... Tung ny sne. Det er... Så tung pakke. Ej, jeg vil sige, når det kommer til ny sne, så er det noget af det mere tung pakket, end jeg kører det. Det er lidt... Yeah.